Janni Nystrup tager sig indkastet fint ind på Vibeke Andersen. Lidt langt træk, men hun holder fast. Og en afslutning. En drilsken af slagsen. Katrine Svane må helt op og vifte den over overliggeren. Asla Johannesen går til kuglen. Afslutning. En følt en, men den sidder lige i handskerne på Bayer Østergaard. Når ikke derover. Dybdal. Fint bandespil. Beate Markussen sparker. Det er svært ved at komme ind i den sidste angrebsfase og få skabt noget. Den slipper hele vejen over. Ingen offside. Beate Markussen sparker den i rosen via overlæggeren. Der er hun iskold. Hun var på spil flere gange mod slutningen af første halvleg. Her åbner hun den anden med en kasse. Og den får lov til at slippe hele vejen over AGF-forsvarende. Så plukker hun altså ned, og så er hun resolut i afslutningen. Og det er altså også en fremragende bold, der bliver stukket afsted fra anfører Kjeldgaard. Veltempereret og præcis. Og så tordner hun den altså ind. Det er velfortjent, at det starter ud, som det gør her. Og der sætter hun altså flere AGF'er lynhurtigt. Bold ind i banen. Det er en god bold. Dybdal. Dybdal. Afslutningen går på overlæggeren. Lad os lige tage et kig på den afslutning fra før. Dybdal overlister, og så trykker hun ellers af. Beate Markussen skal have den med sig, så hun kan sætte tempo i. Ind i feltet. Går udenom sin modstander. Beate Markussen